Go. Hej, jeg hedder Thomas Vand, og jeg er instruktør på den her forestilling, vi er i gang med at lave, Argumenter imod kvinder. Og det er jo Birgitte Possing, der har skrevet en bog, som vi prøver på at iscenesætte her. Det fantastiske ved den her bog er, at Birgitte Possing endelig har fået os til at lytte lidt på en anden måde, til hvordan ligestillingsproblemet har fungeret og været argumenteret imod kvinder i de sidste 150 år. Og det vi gerne vil prøve på at gøre her, er at få folk til at lytte på den samme måde, men ved hjælp af nogle andre virkemidler, nemlig teater og scenekunstens virkemidler. Hvordan lytter vi til en tematik, som er så grundlæggende for os alle sammen, som ligestillingsproblemet er, på en anden måde end at forstå det, som Birgitte har skrevet. Og det handler om at udvide vores... Det handler om at udvide vores bevidsthed og ture at se hinanden i øjnene, ture at lytte på en anden måde, bruge, når man er i teater, så nogle gange lægger man ikke mærke til, at man bliver tricket lidt til at lytte på en anden måde. Og det handler jo om, at man ikke... Man bestemmer ikke selv, i hvilket tempo man læser. Man bestemmer ikke selv, man kan ikke spole tilbage og se noget i filmen. Man får det nu og her. Og det kræver, at man lytter ikke bare med dem her, og lytter også med sine øjne i virkeligheden. Det handler om alle de andre steder, man mærker ting. Og transformere det ind i ens egen hoved til billeder, man selv kan bruge til noget, når man går ud fra teaterrummet. Og det handler også i høj grad, synes jeg, om, hvordan bruger man sin intuition til at lytte. Vi er jo faktisk tit opdraget til at pakke den lidt væk, fordi vi skal passe ind i en kasse eller i en struktur på vores arbejde eller i vores familie, eller så hvad vi egentlig selv mener, og hvordan vi selv opfatter ting, det er vi ikke så godt opdraget i. Og det synes jeg jo, at scenekunsten skal, og det er det, vi prøver på. Hvordan lytter vi med vores intuition? Hvordan er man tvunget til at prøve at lave sammenhæng og forstå noget, som ikke ved første øjekast måske giver mening, men vi kan mærke, at det gør et eller andet ved os. Og det, for det første, er det den sjoveste måde at lave teater på. Det er også den sjoveste måde at se det på, synes jeg. Og vi har mange elementer i spil. Symboler og billeder og fødsler og ting, der bliver pustet op. Og en motorsav, og der er mange gode ting i spil her. Hvad hedder det? Og jeg synes jo, jeg håber virkelig, at man vil kunne gå ud herfra og tænke, det kan godt være, at jeg ikke nødvendigvis forstod, hvilken del af min krop, jeg lyttede med, men jeg kunne faktisk mærke, at det var med noget andet. Det var fra et sted, hvor at jeg tør stole lidt mere på mine egne sanser, fordi teateret, det bombarderer dig med sanser. Og hvis man prøver at lukke ned for det undervejs, så får man ikke helt det samme ud af det. Men hvis man prøver at åbne sig til gengæld og modtage alt det, man får, så håber jeg også, at man bliver bedre til selv at tage stilling til, hvad er egentlig vigtigt for mig? Hvad er alt det her? Tematikken omkring ligestilling handler jo om, synes jeg, hvordan går din drømme i opfyldelse på, med lige, hvor vi alle sammen, vores udgangspunkt skal være lige for, vores drømme kan gå i opfyldelse. Det skal ikke være nemmere for nogen andre end for... Det handler ikke om hvilket køn du har eller hvilken oprindelse du har. Det handler bare om, at du har nogle drømme, og du har noget, du gerne vil, og du skal prøve at bryde igennem den der underlige mur af forhindringer, der er. Men hvis du ikke ved, hvordan du lytter til dig selv, så kan det være svært. Og en af de ting, som scenekunsten kan, det er at øve sig i at gøre det. At man faktisk får lov til at øve sig i at lytte til sig selv og lytte til sin intuition, og bruge sin mavefornemmelse, så man forhåbentlig hen ad vejen bliver bedre til at sige, jeg tror, at jeg synes, det her er rigtigt. Nej, jeg ved, at det her er rigtigt. Selvom det måske kun udspringer fra din mavefornemmelse, og ikke alle mulige systemer, skemaer, alt ting, der skal passe i. Nej, det udspringer af, hvad du synes er rigtigt. Og hvis man bliver bedre til det, så tror jeg på, at man kan forandre noget i verden. Og også det her.